Så kom jeg i bad. Det trængte jeg også til. Det var rigtig varmt. Jeg var sådan helt klistret. Der var også problemer med min internetforbindelse. Der har der været også nogle dage siden, men det er normalt, der er problemer i gang med. Så jeg har det varmt nu. Så jeg lige går i bad. Må lige tænde med morgen igen. Jeg ved ikke, hvad der er galt. Jeg har sådan en ekstra en reserve, en. Den kunne jeg heller ikke komme online, så men nu opgav jeg det, jeg er gået i bad nu, så jeg kan nok ikke komme til at uploade. Jeg er nødt til at have sådan en ekstra bredbånds, sådan en trådløs bredbånd. Det er sådan en ekstra udgift på 300 kroner om måneden og sådan. Så men jeg har ikke nogen internetforbindelse lige nu, men jeg er nødt til lige at stresse ned. Kig på min mobil og så. Så lad lige mit modem starte op. Så jeg har været bade nu, og nu vil jeg lige lægge og slappe af. Nej, det er det, jeg er bange for, at jeg bliver låst ude sådan digitalt. Sådan jeg mister mit midtidag og internetforbindelse. Jeg kan ikke komme online, jeg kan ikke komme i kontakt med mine banker, og det er over flere kommuner, så jeg har jo betalt mine regninger, og der er dækning for mine regninger den første. Selvom jeg ikke kan komme på min netbank de næste 14 dage, jamen, så er der dækning på mine regninger den 3. juni. Så jeg ved ikke, hvad der giver, fordi jeg har ikke nogen internet, så jeg kan ikke gå online og bestille noget. Så jeg vil lige slappe lidt af nu og lige finde ud af, hvad jeg gør.